David, i det meste af 2020, der havde vi ikke så mange tilskuere. I 2021 har vi slet ikke haft nogen. Hvordan bliver det at have dem tilbage i år? Jamen, det er jo... Det er ikke rigtigt, hvad jeg skal sige til, fordi det bliver fantastisk. Det, vi glæder os til at få vores fans tilbage. Vi er glade for, at vi fik en god præstation i Brøndby. Og vi havde et godt tryk og spiller en god kamp der, så vi har vores hold klar til kamp i morgen, og vores fans er tilbage. Hvordan tror du, det kommer til at påvirke hele turneringen generelt, det her med, at vi har tilskuere igen? Intensiteten har I jo selv skulle skabe, nu kommer den også udefra. Jamen, det er ingen tvivl om, at det kommer til at give bedre fodboldkampe. Og det kommer også til at give mere intense fodboldkampe, og det glæder vi os meget til nu. Og den, der venter i morgen, hvordan skal vi gribe den an? Jamen, det skal vi gribe an med positivitet, fremadrettet spil, fremadrettet løb og masser af intensitet, som vi får bragt ind i kampen mod Brøndby også, så det glæder vi os til. Og det er Randers, og det er et lokalt opgør. Hvad tror du, den her kamp den kommer til at stå for? Med intensitet som altid, og det bliver en tæt kamp. Og vi skal bare sørge for at gå ud og være positive og spille fremad og tage de skridt, som jeg synes vi tog i Brøndby og fik leveret den indsats, som vi kender fra vores fodboldhold. Så du og holdet er klar til at byde alle fansene velkommen tilbage? Vi er mere end klar.